Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal, og hjertelig velkommen til denne her video og til endnu en goodie box unboxing. Det her det er boksen for juni måned, og den hedder Glow Mood On. Så jeg tænker bare at vi tager dem fra en ende af her. Det første produkt jeg hiver op her, det er Silicon Light Vital Fico Complex serum. Jeg skulle lige finde et sted. Det var fordi jeg havde vendt den forkert. Her er den engelske version. Silicon Light Vegan Silicon Pickly Pear and Blood Orange Trøffel Complex Serum. Så det er et serum. Nu kan jeg ikke lige sige hele navnet igen, så I får bare beskrivelsen. Dette rige gel cream. Så jeg synes bare der står brightening serum. Rige gel cream koncentrat lysner, jævner hudtone og giver huden fylde med 22 sicilianske botaniske ingredienser. Hyaluronic syre, vitamin C, plantebaseret succulent, det ved jeg ikke lige hvad. Det hjælper med at minimere mørke pletter, forbedre hudens tekstur og styrke hudbarrieren, så huden efterlader strålende frisk og synlig mere glød. Super. Det var et produkt. Så har vi det næste. Det er denne her. Rejuvenating Hydrate Gel Eye Mask. Væk trætte øjne til live med disse kølende hydrogel pads beriger med botaniske ekstrakter og kliniske aktive ingredienser, der øjeblikkeligt arbejder med at reducere hævelse, fugt og opfrisker området under øjnene. Det er jo bare flere af de der eye patches, og dem har jeg et par stykker af, så de her de ryger lige nedenunder i bunken, så jeg får brugt de gamle først. Men det her det er så bare, som I kan se, en beholder, hvor der er nogen i. Så ja, jeg tror lige, jeg lægger det hernede i stedet for. Det næste, der er et produkt mere til en festfredag, jeg har samlet sammen til, som kommer i næste måned. Fordi jeg har lige været nødt til at rykke nogle ting, for at den her video kunne komme op i dag. Så ja, så den kommer altså først. Ja, det er skøn Skincare Nectar Rush Crush Blush. Skøn Nectar Rush Crush Brush Duo er 2 i 1 produkt. Blushen giver en naturlig, frisk look, og det bløde børste er designet til at påføre nemt og smukt. Yes, jeg tror lige, jeg vil prøve, så I kan se farven. Yes. Det der plastik, der sidder fast på mig. Sådan der. Det er sådan en blush stick her. Og så skulle den være sådan en, ja, sådan meget orange. Og så skulle der være en børste i den anden ende, man sådan kan påfylde med. Ja, det blev bare lige sådan. Og så kan I godt se sådan mere tværet ud nu, eller påført nu. Men den ryger der ind i min kasse med produkter, der skal prøves. Fordi jeg har også en øjenskyggepalette, og hvad var det andet, jeg fik med? Det kan jeg ikke huske, men jeg har 2 produkter fra det her mærke Skøn, som jeg tænker, at jeg vil gemme og lave en festfredag på. Og jeg tror bare, at farven hedder Peach. Ja, det gør den. Så har vi 2 produkter tilbage.
Det sidste er fra Mushi Mushi Mind, er en hand cream. Pak dine hænder ind i et øjeblik af ren selvkær med Mind Hand Cream, en silkeblød, hurtigt absorberende forkælelse, der holder huden nærende og fløjelsblød, der holder hele dagen. Beriget med beroligende niacinamid og plejende naturlige frøolier forvandler den din rutine til en lille feel-good ritual, der omslutter dine hænder med fugt. Og jeg har en masse håndcremer, jeg lige skal have brugt op. I hvert fald en stor herinde, så kan den her måske komme herind, når jeg har brugt den store op. Og så har jeg jo altid de små fra The Body Shop i min, i mine tasker og sådan noget. Face Sun Cream, det er virkelig godt, jeg får sådan en. Fordi jeg har faktisk fået udkig efter en ny solcreme, der er ikke så meget tilbage i den, jeg har. Så derfor, og den solcreme, jeg gerne har ville købe, den har været lidt svær at få fat i butikkerne, så den skal måske bestilles hjem. Eller den skal bestilles hjem. Så ja, det er noget, der hedder Element Beauty. Det er et nyt brand til Goodiebox, står der. Og så hedder den Face Sunscreen SPF 50. Sunscreen giver en høj beskyttende mod UVA og UVB-stråler. Den lette, hurtigt absorberende formel hjælper med at bevare hudens naturlige fugtbalance og fordeles nemt og jævnt på kroppen, uden at den føles fedtet. Skånsom mod huden og udviklet med omtanke på hudens sundhed og miljøet. Så håber jeg bare, at den er pæn under make-up, for det er ikke alle solcremer, der er det. Nu har jeg så glemt at sige priser, så nu gennemgår vi lige priserne. 109 for solcremen, 119 for håndcremen, 289 for blushen, 660 for de her eye patches, og 84 kroner for den. Ja. For den her serum, det var derfor at sige. Ja. Så det er jo rigtig, rigtig lækkert. Yes, super. Jeg håber, I har kunne lide den her lille goodiebox video. Hvis I kunne, må I meget gerne huske at give mig like og abonnere og kommentere. Hvis I kunne tænke jer at følge med i livet bag kameraet, så vil mine sociale medier, som altid vil skrive i beskrivelsesboksen. Og ellers må I have det rigtig dejligt, så vi ses igen i en af mine andre videoer. Hej!